Okay, give it up for Max Peters, Australia. Third place, Max Peters. Give stor hånd til Max Peters. Second place, N. Blassen. Den går til Jake Clark, USA. First place, er I klar til første pladsen? Det bliver spændende. Der er 1750 kroner på højkant. Første pladsen går til Big Run. Yeah! USA, sponsoreret af Racer. Giv det op for Big Run, 6 foot tall. Rod, come out the front. Giv det op for Big Run, som han kommer ind her. Yeah! Jeg tror, han er lidt overvældet. Og han får en præmie sponsoreret af Skate Pro. 750 kroner. Yes! Giv det op. Giv det op for Big Run! Aalborg! Phase 2. Man, got my first road victory. They say the true test is what you do on the road. Man, thank you once again, Razor Phase 2. You know, my team manager Ali Kermani, my teammates Jason Beggs and Johan getting my back the whole time. Awesome. Wow. Speechless.